allerbedst, som livet kører derudad, sker der noget uventet. Noget, der ændrer ens liv. På godt eller ondt. Lise og Michael Vandborgs liv tog en stor drejning, da de vandt et hus til 3 millioner kroner i Nybyggerne på TV2. De blev influencere. Der var lige pludselig et stort publikum, der var klar til at følge vores liv og hverdag og alting. Det kører for parret, lige indtil den dag, hvor Michael vælter på sin mountainbike. Han får en hjernerystelse, og følgeskaderne gør, at han i dag er langtidssygemeldt. Når jeg bruger så mange ressourcer på at være i den der farerolle, så glemmer jeg nok Lise. Altså det har jeg nok gjort i et langt stykke tid. Ja. Men hvordan takler man det, når livet tager en drejning? Her får du Lise og Michaels historie. Godt gemt i grønne omgivelser i Skørping, i Rolskov-området i Nordjylland, ligger den her store arkitekttegnede villa. Her bor 27-årige Lise og hendes mand, 29-årige Michael. Sammen har de unge par sønnerne, Willy på 6 og Werner på snart 2 år. Nu har Werner den. Han greb den. Willy, kan Werner lige have den lidt? Så han kan føle, han har vundet lidt. Lise og Michael har også vundet, og ikke bare lidt. Det der, det er jo bare en kæmpe del af vores historie. Det er Lise og Michael! Jeg kan næsten ikke se det uden at græde stadig. Lise og Michael var 21 og 23, da de i 2016 deltog i TV2-programmet Nybyggerne. Et livsstilsprogram, hvor de i konkurrence med andre par skulle indrette et hus i Farum. Lise og Michael vandt og kunne dermed flytte ind i et hus til over 3 millioner kroner. Jeg kan huske, at min mor hun sagde, at I har faktisk vundet 10-15 års forspring i jeres liv på en aften. Ja, så det giver grobund for en helt anden fremtid. Altså, Nybyggerne er jo hele årsagen til, at vi kan bo her i skoven. De er sure. Ja. Har du set nogle guldsmede? Kan du godt lide dem? Vil jeg gå ud og finde dyr? Ja, der er en guldsmede, jeg har fundet. Ja. Jeg har fundet to. Skal du have den her med? Din lokkepind. Så vi føler jo os ekstremt malplaceret herude. Altså, fordi at sådan to unge nordjyder, naive nordjyder, de skal ikke have sådan et kæmpe hus, vil vi lidt. Nej, og jeg mærker det da stadigvæk, når vi, altså, der, jeg er en gang blevet spurgt, om det er min forældres hus. Det, jeg tror, det var en, et postbud, der en dag kom og spurgte, om mine forældre var hjemme. De er slet ikke modne. Det er ikke bare boligdrømmen, der tidligt er gået i opfyldelse for det unge par, der mødte hinanden, da hun gik i gymnasiet, og han var i lære som automekaniker. Jeg har altid drømt om at få børn tidligt. Altså, jeg tror, jeg gik i 1. G, da jeg spurgte Michael første gang, om vi ikke skulle have børn. Og så lavede jeg sådan en aftale om, at jeg skulle ikke spørge mere. Han skulle nok sige til, når han ville have børn. Ja. Han var træt af at høre på, hvor skub jeg var. Så døde jeg også med nogle syster på æggestokkene, der ligesom gjorde, at jeg i hvert fald hurtigt var klar. Og jeg tror faktisk ikke, jeg var klar, før Willy han var ude. Altså. Du er stadig ikke klar. Og så var jeg til gengæld rigtig klar. Helt klar over, hvilket liv de ville få, efter at have vundet Nybyggerne, var de dog ikke. For som kendispar blev de pludselig interessante og efterspurgte i mange forskellige sammenhænge. Og det førte blandt andet til en tv-serie om opførelsen af deres nuværende hus i Skørping. Altså, Nybyggerne er jo et kæmpe springbræt for vores virksomhed, for vores privatliv og alt. Altså, tæppet blev bare lige reddet væk under, så skulle ligesom etableres på helt ny. Ja, men med nogle helt sindssyge fordele, fordi der var lige pludselig et stort publikum, der var klar til at følge vores liv og hverdag og alting. Jeg henter lige alle de der pakker nedenunder. Pakker? Der er to kampagner. Nå, ja. Så opstod alt det her influencer-marketing, som gjorde, at vi også ligesom kunne begynde at leve af det lige pludselig. Så alting var jo bare nyt. Ja. Skal vi lave en reel eller et post? Annoncering via de sociale medier vinder for alvor frem, da Lise og Michael bliver landskendte.
Det eneste er, at jeg har fået det godkendt til, at vinklen skal være bæredygtighed. Men det giver sig selv, fordi det synes jeg også, det er det, der er årsagen til, at vi i hvert fald tidligere har brugt det. Jeg synes, den er svær. Jeg kan slet ikke tænke kreativt lige nu. Mange virksomheder vælger at promovere deres produkter på Instagram i form af de såkaldte reels, stories og posts, der kort fortalt oftest er små videoer eller opslag med billeder, hvor de såkaldte influencers, som for eksempel Lise og Michael, får penge for at omtale og promovere produkter til deres følgere på de sociale medier, som for eksempel Instagram, Facebook og LinkedIn. Er du klar? Ja, ja. Jeg har fået en kasse fra Mutatus. Jeg ved faktisk aldrig helt, hvordan det udtales, men det er også lige meget. Vi kender sikkert konceptet. Det er virkelig genialt, fordi inde på deres hjemmeside, så kan man købe forskellige varer og produkter, som måske er udgået, eller snart bliver for gamle, eller som har været beskadiget på undervejs i butikkerne, eller i produktionen. Og så kan man så købe de her ting til virkelig billige penge, og det synes jeg er genialt. Nogle gange så kan det godt være sådan lidt forhat, det der influencer-liv. Fordi at der måske er rigtig mange, der reklamerer for mere forbrug, og man skal købe mere tøj og flere sko. Og vi kan jo rigtig godt lide genbrug, og miljøet og har bygget bæredygtigt og sådan nogle ting. Så de to ting skal helst harmonere. Så de ting, vi reklamerer på for, det prøver vi som regel at prøve at finde noget, der ligesom passer ind i det brand med bæredygtighed. Nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvad jeg har købt for. Jeg tror, det er omkring 500 kroner. Der er nemlig... Så kan vi måske sætte den til at sådan filme hurtigt. Så behøver nemlig ikke sige noget. Sådan der. Det er en god idé. Og det er altså svært nogle gange. Men jeg synes, det går fint, og vi har haft mange forskellige annoncører nu, og jeg synes, at de fleste har matchet. Hallo. Er du klar? Hvor meget plads har jeg at sætte ting på? Nå, vent lige. Ja, og så... Jeg rykker lige tilbage. Sådan der. Ja, så derovre. Trykker du... Er du klar? Yes. Der er ingen lyd på, vel? Ej, for det kommer til at gå stærkt. Det ser umiddelbart let ud at lave sådan en lille videofilm, men den skal også redigeres, og det gør Lise selv på sin mobiltelefon. Jeg vil lige prøve at vise jer, hvad jeg har købt. Det er også en dårlig sang. Den tager vi væk. I kender sikkert konceptet, det er virkelig genialt. Så skal jeg ind og finde alle de ting, man skal huske at tagge og link, det var der. Så får man sådan en unik link, som man skal dele. Og når man så trykker ind via det link, så bliver det ligesom registreret, at det er mig, der har genereret det selv. Og det er det handler om som influencer, hvis man skal kunne leve af det. At nå ud til målgruppen, til følgerne. Ved du, hvor mange følgere vi har? Altså, vi har efterhånden ret mange kanaler rundt omkring, men sådan... Vi har på Instagram, er det sådan noget, 87.000 eller sådan noget. Og så har vi på Facebook måske omkring 20-30.000. Ja. Og det er typisk nogle forskellige mennesker, der er på Facebook og på Instagram. Så har vi startet en hjemmeside, hvor vi har sådan lidt andet indhold. Der er vi 600-700, tror jeg. Så. Man bruger faktisk lang tid på at sidde og få tingene klippet sammen. I hvert fald sådan en større kampagne, som for eksempel IKEA, der tænker jeg, at der skal bruge noget mere tid. Nogle gange også ned foran computeren og sidde, for at få det til at blive helt godt. Men det er ikke det eneste, der tager lang tid, hvis man vil leve af at være influencer. Der kommer mange beskeder sådan i løbet af en dag, men jeg tror ikke rigtig, jeg har sådan en idé om, hvor lang tid man faktisk bruger. Jeg tror, hvis man går ind og kigger på min Instagram-tid på telefonen, så ligger den nok på 5-6 timer om dagen, så det er jo et job, ikke?
Og alt, hvad jeg gør derinde, om det så er at reagere på andre influencers ting, eller svare mine følgere, eller hvad det kan være, det er jo en del af jobbet for at holde profilen kørende, kan man sige. Så altså, det er meget tydeligt, at hvis jeg tager meget fri og holder meget skærmtid, så går alle mine tal jo også ned, og så kan jeg jo ikke tjene lige så mange penge på det, som jeg måske plejer. Eller få lige så mange kampagner. Så det betyder meget, og det er selvfølgelig også lidt stressende, fordi alle har jo brug for at holde fri en gang imellem. Tid til at holde fri og slappe af er der dog ikke meget af for tiden. Lise arbejder også 17 timer om ugen på sygehuset i Aalborg. Kan I så komme væk? Kan I så komme væk? Kan I så komme væk fra min vej her? Kan I så komme væk? Ej, de driller, August. De driller. Lise arbejder som kreahelt, hvor hun leger, tegner og laver andre kreative ting med børn og unge, der er i behandling for kræft, blodsygdomme eller har en psykisk lidelse. Jeg har tegnet en jordbæris, en chokoladeis, og så mangler der stadig nogen hernede også. Men den der ting, jeg skulle være vred. Nej, måske ikke ked af det, fordi den lige er blevet stukket. Kunne det være? Okay. Okay, det prøver jeg. Ked af det øjne. Hvordan så det ud, at du fik et stik i fingeren? Jeg har lukket øjnene, fordi da jeg lige så gjorde sådan her, så græder jeg. Nå, så græder du. Så lukker man de øjnene. Så skal man ikke kigge på det. Ja, og så begyndte jeg at græde. Ja. Så måske den skal græde? Ja. Lise har været kreahelt i halvandet år, og hun stortrives i jobbet. Nå ja, vi skal også have en, vi skal også have en forelsket is. Ja. Har du været forelsket? Forelsket. Er du? Hvem er du forelsket? Sigurd. Er I nok på skolen? Ja. Er I kærester? Ikke ham, jeg bare. Men må jeg få den tegning? Det må du gerne. Må jeg så få den der? Ja. Ja. Selvom Lise elsker jobbet som kreahelt og influencer, så er de også begge en nødvendighed. Det er nemlig hende, der skal sørge for, at familien får nogle indtægter. For pludselig tog livet igen en drejning. Klarer den? Lige p.t. der går jeg sygemeldt og har gjort det i lidt over et år. Jeg væltede på cykel, da jeg var ude at køre mountainbike og fik en hjernerystelse, som jeg nok ikke tog helt alvorligt til at starte med. Så derfor så sidder jeg sygemeldt i dag på 75%, så det vil sige, at jeg hjælper lidt til i influencer-delen, det jeg nu kan. Jeg skal til at have malet de her lister, som skal på sådan en blomsterkasse, vi har sat over i hjørnet derovre. Der skal vokse. Den anden skal sådan vokse op ad væggen her. Ja. Og så mangler jeg lige at få det sidste på her. Sådan nogle sorte lister, som ligner lidt det her. Jeg har fundet enormt meget frihed ved ligesom at gå og lave nogle småting på huset. Det kan godt være, at det tager rigtig lang tid for mig. Jeg er lige blevet færdig med et cykelskur, som har taget 2 måneder, tror jeg. Noget, som jeg kunne bygge på en dag førhen. Men noget, som jeg kan gå til og fra, det betyder rigtig meget for mig, at jeg holder mig i gang. At jeg ikke bare ligger på sofaen, for det giver mig det samme, at ligge på sofaen, eller om jeg laver noget. Hvad står der i din kalender? Ikke noget. Du har ikke nogen behandling eller noget? Nej. Det er først det næste uge, det går helt amok. Det er lidt dårligt planlagt. Ja. Det er et vildt system at komme ind i det der, når man er sygemeldt, ikke? Fordi sådan en ugedag, den går jo med psykolog, optometrist, fysioterapi, træningscenter, ergoterapeut, ikke? Altså, der er så mange behandlinger, og så lægetid og jobcenter. Ja. Altså, det er et fuldtidsarbejde nærmest, og ligesom administrere de ting der. Ja. Og så oven i det, nu der er så gået et år, så nu kommer der jo også forsikring, der skal kigges på, og mengrader og alt sådan noget, så ja, det er ikke bare at ligge hjemme på sofaen, som jeg tror, nogen måske tænker. Og så er det måske min måde at bidrage til, at jeg kan lave et eller andet, som måske kan vises på de sociale medier eller et eller andet. Eller kan. Ja, og så er det jo også noget, du har fået anbefalet fra din neurolog, at
hjernen helst skal holdes i gang, så den ikke bare sidder og falder hen, fordi den skal helst lige så stille udfordres under hjemlige, hvad kalder man det? Rammer. Ja. Det er godt, det burde være, jeg er så træt. Det burde være mig, der havde en hjerneskade lige nu. Ja. Jeg skal lave et IG-post eller en reel og en storyline. Lise laver lister, for der er mange forskellige opgaver i løbet af en dag. Gå lidt i haven og hjem. Og hvad med dig? Hvad vil du gerne? Så jeg har ikke noget skal i dag, som sådan. Jeg skal have slappet af her til morgen, tror jeg. Er du skidt eller hvad? Mm. Jeg skal også slappe af, det er vigtigt. Det er, sådan, det er jo også en del af genoptræningen. Jeg har ekstremt dårlig samvittighed over for at lægge mig på sofaen. Eller, altså det har jeg stadigvæk efter et år. Det er ligesom ikke rigtig erkendt, at det er det, der skal til, og jeg skal lægge en dårlig samvittighed væk. Så nu når jeg ikke har lavet noget, så det første jeg gør, det er næsten løb ned til Lise og sige, jeg har så ikke lavet noget af, Og Lise hun siger hver gang, at det behøver du altså ikke, men den er der bare, og den bliver nok ved med at være der i lang tid, tænker jeg. Ja. Skal du med? Nej. Du godt tilgå, kan du ikke? Skal vi ud og køre stærkt? Skal vi hente Willy? Det er Lise, der det seneste år har trukket det største læs med at få arbejdslivet til at gå op med familielivet. Michael må økonomisere med sine kræfter og prioritere, for der skal være både tid og overskud til at være far for Willy og Werner. Altså jeg tror, når jeg bruger så mange ressourcer på at være i den der farrolle, så glemmer jeg nok Lise. Altså det har jeg nok gjort i et langt stykke tid. Ja. Altså. Altså jeg tror, vi har den fordel, at to dage om ugen, der går jeg hjemme og arbejder. Og det giver ligesom plads til, at vi kan gå og få noget tid for os selv uden børnene. Hvis ikke vi havde de to dage, så ved jeg slet ikke, hvordan det ville være, for så ville det virkelig være svært, ikke? Lise 15% rabat. Der står faktisk ikke noget om, hvor lang tid, så det må jeg bare lade med at nævne. Så det er sådan en dag, hvor det både er arbejde, men det er også, at vi lige lægger os på sofaen og ser en serie, eller kører ud i en genbrugsbutik, eller ud og få en kop kaffe. Eller går en lang tur, eller et eller andet. Så det er sådan min yndlingsdag på ugen i virkeligheden, så der får vi lov til lige at være sammen, inden det så er weekend, og så har man ligesom mere overskud. Men det er klart, at jeg kan også godt mærke, at jeg har mange aftener for mig selv, altså rigtig mange aftener for mig selv, fordi Michael han falder måske i søvn sammen med børnene, fordi, og så det er der nok mange, der oplever det der, ikke? Men du er så bare helt væk, ikke? Fordi ja, fuldstændig. Du har det så også dårligt, så det er jo ikke noget, man sådan kan sidde og blive sur eller irriteret over. Det er jo bare, der er man nødt til også igen at være overbærende. Mm. Så det der er noget andet, end vi plejer. Sådan. Ah, det er dejligt. Brug alle kræfterne. Ah, så. Så slapper vi af. Kan du? Nej. Jo. Hov, oh, se, der er en død muldvarp. Prøv lige at gå og kigge. Noget med den her. Jeg skal bare være med. Hvad har du fundet? Nu skal han, Werner, han spiser. I skal huske, skal ikke lige give ham den lige nu. Så skal ikke, mens han spiser. Man skal jo vaske fingrene efter, man har rørt med sådan en der. Tror du, Basse har fingre i den? Det er ikke lang tid siden, tror den er du, død. Tror du, det er Basse, der har fingre i den? Er du færdig med at spise? Godt. Jeg ved det. Werner, han vil gerne prøve at holde den. Måske skal vi begrave den, tror jeg ikke det? Ja. Tænk, hvis den bare spiller det, den lige pludselig bare videre. Den er stadig varm. Den er faktisk næsten lige død. Kan vide, om det er Basse, der har fingre i den? Det er hårdt arbejde at være sygemeldt på ubestemt tid. Og det kan også slide på de pårørende. Det kender både Michael og Lise alt for godt til. Altså, man kan jo ikke have overskud altid. Så jeg har virkelig brug for en gang imellem at trække mig og ikke have noget med nogen at gøre. Altså, virkelig. Fordi på arbejdet, der skal jeg have energi til børnene. Og når jeg hjemme skal have overskud til at tage over for dig og hjælp og støt og hvad der nu er, ikke, men så må man en gang imellem lige splitte op, og så får jeg lov til bare at give den gas et helt andet sted, eller gå ud og gå en lang tur uden nogen forpligtelser. Eller. Så har vi bare et sindssygt godt netværk. Forældre, der bare træder til, og søskende, der træder til. Det havde vi jo overhovedet ikke kunne klare uden deres hjælp. Så de jo også, tager jo også æren af det overskud, jeg har. Det er, at der er nogen, der ligesom bakker op. Henter en ugenlig hentedag af bedsteforældre og sådan. Ja, det giver virkelig overskud.
Tror I, den har spist en plante og så... Ja. Altså, du har altid haft et ekstremt overblik. Og selvfølgelig mister det nogle gange, og så ryger vi jo i tørterne på hinanden, hvis det endelig går galt en gang imellem. Ja. Og det gør det jo, når vi arbejder sammen, og vi er jo også mand og kone ved siden af. Så det er jo det hele sådan oven hinanden. Ja. Og forældre. Men vi har aldrig haft så mange konflikter, som vi har haft det seneste år. Nej. Det har vi aldrig. Det er virkelig en... Altså, det er sådan en konfliktskaber, den her sygdom, synes jeg. Hvad for noget? Vil du have et eller andet at drikke? Jeg skal have noget kaffe. Kaffe? Så skal jeg have kold kaffe. For Michael er det svært ikke længere at være både den kreative og aktive iværksætter, han var, før han fik hjernerystelsen. Så den ene dag, der vil jeg gerne stå i en kaffebar den næste dag, så vil jeg gerne åbne en kaffebar den næste dag, så vil du slet ingenting. Nej, og det flyver lidt rundt omkring, men det er nok bare et tegn på, at jeg ikke er helt frisk endnu. Vi får det bedste idéer, når det er allermest kaos rundt om os. Ja. Og så plejer vi at eksekvere på det, men det kan godt være, at jeg er lidt mere tilbageholdende der nu. Jamen, vi prøver også at finde roen. Det er sådan en ny side af os, man kan sige. Selvfølgelig er det trist, at Michael er kommet galt af sted og sådan, men det lærer os også at finde roen i hverdagen. Og glæden i hverdagen. Der skal ikke et eller andet helt nyt, vildt projekt til. Jeg kan godt mærke, at der er kommet en lidt længere distance mellem Lisa og jeg, for Lisa hun er jo stadig i gang med den der ude på motorvejen, hvor jeg ligesom har kørt lidt af et sidespor. Og Lisa har gang i mange ting. Her er hun for eksempel på besøg hos en anden kendt nordjysk influencer, Liv Martine, der vandt den store bagedyst. De to skal, sammen med influenceren Alexandra Staffensen, deltage i en podcast. Hvad for en lyd er bedst? Er den bedst sådan her, eller den er bedst sådan her, hva'? Nu recorder jeg. Og så kan vi jo altid, jeg kan jo klippe alt ud. Man må gerne spise. Det er okay. Liv Martine. Det går altså ikke. Det er dig. Det er meget højt. Er det? Ja. Jeg er færdig nu. Lisa har før medvirket i en podcast om dagens emne. At være gravid, at føde, og det, der følger med under og efter. Generelt, vores familie er bare meget anderledes. Vi burde komme fra en anden kultur, tror jeg. Fordi når vi føder i vores familie... Jamen, I er så voldsomme, så er I jo alle sammen. Det er jo en stor fødselsfest, jamen, ikke? Jamen, det er det. Det er ligesom... Jeg havde jo både min mor og min søster... og min mand. Og så ude på gangen, der sad min svigerfar, min svigermor, min far og min nevø og ventede. Det at dele ud af egne og private oplevelser til de 100.000 følgere, er også en stor del af influencerjobbet. På godt og ondt. Men jeg føler, at jeg går sådan lidt under radaren. I får mere, jeg tror, I har nævnt mere derinde, end jeg. Men det er, fordi du er så likeable og sød. Ja, og ordentlig. Jeg kommer... På Instagram. Lad vi lige snakke om. Ja, du kender mig. Ja, så kender du slet ikke Lisa. På Instagram. Ja. Men jeg er også. Jeg har haft min tur derinde. Det er jo altid sådan noget åndssvagt noget med økonomi og sådan noget kedeligt noget. Ja. Ja, jeg får hug for at køre på crosser uden hjelm og cykel. Og hvad er det mere, de også altid er sur over? Der er nogle ting, de sådan, du ved... At du ikke viser dit barn, men viser dit barn. Ja. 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 Så vil vi også få håb, hvis du viser dit barn. Ja. Tag stilling. Hvad vil du? Enten eller. Vil du det ene, viser, eller du ikke viser? Jamen, jeg gør det, jeg gør. Ja. I synes, hvad I synes? Nej, det er også den kører de også på. Yes. Ja. Det er de ting, der sådan primært, dem kan jeg få hak for. Ja. Jeg får hak for alt. Du får bare sådan... For at eksistere og leve. For bare at være til stede. Ja. Det er godt at være med at kigge derinde. Ja. Men det er da sådan lidt specielt, det der med, at man deler sit liv. Og deler også, hvis vi for eksempel vælger at tage i Tivoli, så er der også mange mennesker, der sidder klar og siger, er det nu en god idé, når nu du ikke kan arbejde? Mm. Så der er jo mange mennesker, der har en holdning til, hvordan du skal blive rask. Og i sidste ende, så skal du jo bare lytte til fagpersoner og dig selv, ikke? Jeg tror også, det er derfor, jeg måske har taget lidt afstand til sådan noget sociale medier, og ikke sådan forklare, hvordan jeg har det, fordi jeg føler hele tiden, vi bliver... Mål der vejet på, hvordan og hvorledes vi gør tingene. Ja. Så derfor så føler jeg ligesom, at jeg bare tager afstand til det i stedet for. Men omvendt så er det også bare et sindssygt godt sted, hvor man... Altså jeg finder virkelig meget støtte og ro derinde, fordi der er jo rigtig mange, der døjer med kronisk sygdom af den ene eller den anden art, og der er mange pårørende også. Så det er helt vildt rart at have et netværk, hvor man ligesom kan høre, kender I det her? Kan I relatere til det her? Mm. Så jeg finder meget ro i det, at kunne dele det.
Og så er det jo bare fedt, du har lyst til at dele os gang imellem. Ingen ved, hvor lang tid der går, inden Michael kommer helt ovenpå igen. Eller om hans hjerne har taget skade for altid. Og det sætter livet lidt på standby. Lise, hun har de der store drømme en gang, som jeg godt kan snakke med på, men nok ikke eksekverer så meget på, som jeg gjorde førhen. Hvis jeg kom, eller hvis du kom med en vild idé, eller jeg gjorde, så kunne vi jo have allerede været i banken dagen efter, ikke? For at høre, om man kunne låne penge til det. Men hvor nu der er sådan, så laver vi det lidt mere til sådan nogle, okay, det kan måske være om 5 år. Og det er måske meget sundt, fordi vi skal alligevel leve i mange år, så der er ingen grund til at fyre alt det, inden man bliver 30. Nej. Må Werner få lidt af dit? Det smager ligesom, da jeg var barn. Mirabellesaft. Yeah! Ved du hvad, der er masser af i det her? Vitaminer. Vi har mange drømme. Altså, jeg tror, at vi begge to har brug for et eller andet sted, man kan flygte lidt hen, fordi vi arbejder, og vi har privatliv her i det hus her. Så selvom det er et rigtig dejligt hus, så har vi brug for et eller andet sted, der er mindre og uden arbejde og uden alt det der. Ja. Om det er i udlandet, eller om det er herhjemme, eller hvad det er, det ved vi ikke rigtig endnu. Men jeg tror, at det bliver en gang, så kunne vi godt tænke os et sted. Altså, vi har kigget på noget i Nicaragua, vi har kigget på noget i Kroatien, og vi har kigget på noget herhjemme. Ja, så det kan godt være, at vi starter i Danmark. Ja. For lige at nedskalere den lidt. Men indtil da, så nyder vi bare, at vi har huset her og vores bus, vi kan køre sted i, tror jeg. Prøve at sådan slappe af i, i det. Men uanset hvad, om det er med eller uden sygdom, så er jeg helt sikker på, at vi finder på et eller andet. Ja. Altså, der skal ske et eller andet. Ja. Åh, oh, skal den males? Vi kan lave prikker på den. Nu har du 3 flyvemaskiner. En lille bitte flyvemaskine og 2 store. Den er her. Jeg kan se, I har ikke tabt humøret. I hvert fald ikke hele tiden. Ej, vi holder humøret højt, ikke? Jo, jeg tror, det er lige meget, hvor sort det ser ud, så kan vi altid se et eller andet lys et eller andet sted. Så finder vi det. Ja. Eller så har vi børnene, så bliver man automatisk glad. Ja. Og lidt presset.